Hej alle sammen. Okay, vi står et lidt nyt sted, fordi nu er vi prøvet noget anderledes, end hvad vi plejer. Og vi står. Vi står. Og vi står inde i min stue. Så det er derfor. Men ja, en ugens favoritter. 3. Hvad sker der for at gøre sådan her? Det gør sådan. Men det er lidt tid siden, vi har lavet en video. Ja. Og efter den her video, der kommer der nok en spørgerunde del 1 op. Del 2 og så 3, som jeg spiller op. Ja. Men vi vil bare gå i gang. Mit ugens produkt, det er den her puder. Og den har jeg nok set rimelig mange gange. Og det er fordi, det er den puder, jeg normalt bruger til mit ansigt. Og ja, det er bare faktisk en bronzer. Men da jeg ikke rigtig kan finde nogen, ligesom Stay Matte og sådan noget, det er sådan nogle lyse hudfarver. Men jeg må rigtig gerne have Stay Matte. Det er bare det, hvis den var der i min farve, så gad jeg godt have den. Men ja, så bruger jeg den her, og den er faktisk også rigtig god. Men i starten, når man lige har brugt den, så kommer der sådan noget glimmer på ens ansigt. Sådan noget. Men når man sådan er kommet over det glimmerlag, så er den også sådan lidt mere mat i det. Ja, den ser sådan her ud, og I kan se, jeg har ramt bunden, og jeg skal snart have en ny en, fordi det er virkelig irriterende at lægge en puder, når man skal køre den rundt i kanten i stedet for i midten. Ja, og den er i 21 Sunlight. Og den ser bare sådan her ud. Mit udsprodukt det er denne her Baby New York, sådan en eyeliner, men som sådan en tusch. Det er bare sådan en sort egentlig. Som bare ser sådan ud, når jeg åbner den, så er det sådan her. Den gør også ligesom en tusch, sådan rigtig. Jeg har haft den her i ret lang tid, så den er ikke så sort mere, eller hvad skal man sige, der er ikke så meget i, men den er virkelig god. Så den foretrækker jeg faktisk hellere end min Elf Cream Eyeliner. Og jeg er blevet så træt af den. Og når man, altså de første par gange, hvor man har brugt den der Cream Eyeliner, så er det bare rigtig flot, men lige snart man kommer ned i dybden af den der eyeliner der, så bliver det bare sådan en klam, klumpet, tyk streg, man lægger. Og det er sådan, det kommer også på øjenvipperne, hvis man lægger det her. Ja. Og det vipperne. Jo, den er rigtig irriterende. Ja, og så det er et meget billigt make-up-mærke, og så hvis man putter den i en våd kant, så er det sådan, det går meget ondt, eller sådan, det kan godt svige. Men ja, det er det nogle produkter, vi også selv er glade for. Ja. Thumbs up. Mit ugens fail, det er den her varmebeskyttende spray. Og det er den, fordi at den gav, for det første, så tænker jeg lidt, den var på udsalg til 40 kroner, så jeg købte den i stedet for de der 60 ml, som kan op til 200 et eller andet varme, som rigtig er det, jeg bruger til mit hår, når jeg glætter det, eller krøller det. Men så tog jeg til 180, så tænker jeg, så kan jeg da bare putte mere i, end man behøver. Men når man gør det, så bliver ens hår bare sådan helt fedtet og vådt. Og også selvom man ikke bruger særlig meget i det, så bliver det stadigvæk fedtet og vådt. Og ja, det eneste, der egentlig er godt ved den her, det er, at den har en god sprøjte. Og mit gulv, det er totalt glat. Men det tror jeg også, man gør ved normalt alle varmebeskyttende, der bliver ens gulv vist glat. Men jeg kan bare ikke særlig godt lide den her. Det er min kop te. Ja, og den ser sådan her, og det kan I se der. Jeg kan godt lide den her pumpe her, den er rigtig fin. Og kun til 180 grader. Men ellers er sådan det her Franck Provo. Det er også et meget godt mærke, synes jeg. Men lige præcis den her hårde varmebeskyttende spray, den kan jeg ikke så godt lide. Min ugens fail, det er den her Essie Nejlak. Og Essie Nejlakker, de koster jo sådan 100 kroner, og de plejer jo at være rigtig gode. Men den her, det er sådan en hvid, gennemsigtig farve. Da jeg bestilte den inde på Nice Hair, tror jeg det var, så regnede jeg med, at det var sådan en helt hvid farve. Men den her, det er sådan, hvis man lægger lag på, så bliver det bare sådan noget gennemsigtigt noget, man ikke rigtig kan se, at det er en hvid farve. Så det er lidt med Essie Nejlakker. Hvis det er lyse farver, så er det lidt sværere. Så skal man have 2 lag som regel, for at man kan se den ordentlige farve. Og de mørke farver, der skal man bare have 1 lag. Den ser bare sådan her ud, og den er i nummer 40, tror jeg det er. Man kan ikke se det, men den ser bare sådan her ud. Så det er derfor, at den her, det er min fejl. Og jeg har faktisk prøvet det samme. Jeg har bestilt en meget sådan baby lysrød farve, og da jeg fik den, så var den også gennemsigtig i det. Så der blev jeg også lige lidt snydt. Ja, man kan være heldig med nogle af deres nejlakker, kan man sige. Mit ugens favorit, det er min iPhone, og ja, den er blevet lavet nu. Og det er virkelig dejligt, at den er blevet lavet igen.
Så det er derfor, den er min favorit, og jeg har brugt den så meget. Men der er kun én ting, der er galt ved den. Efter den er blevet lavet, så siger den en virkelig irriterende lyd, når man ringer til folk. Men ja, jeg sætter den bare altid på. Se, den er blevet lavet igen, og det er rigtig dejligt. Og jeg har fået et nyt cover. Er det ikke smukt? Jo. Okay, lol. Men ja, det er bare min iPhone. Min ugens favorit, det er faktisk mit glattejern. Men jeg har ikke mit glattejern med over til Sofie, så jeg låner bare lige Sofies og viser sådan. Men mit, det er ikke helt magen til Sofies. Mit, det er bare sort, tror jeg, og lidt bredere og lidt tungere. Men det er egentlig det er min favorit, fordi jeg har glattet hår meget i de her seneste par dage. Ja, og jeg købte mit inde på Nice her, tror jeg det var, til 400 kroner. Så ja. Men du laver ikke close-up? Nej, for det er jo ikke mit, altså. Så det er jo et helt andet mærke også her. Ja, men det der det er også godt. Men det er kun godt, hvis du har sådan noget tungt hår, som mig. Og ellers tager det alt for lang tid at glatte. Nemlig, det bliver ikke så godt for mig. Det fandt jeg ud af. Okay, min sang, det er Turn Around med en eller anden, jeg kan finde at sige, hvordan siger man navn? Jeg ved ikke. Conor Mano. Ej, jeg ved ikke, hvordan man siger det, men det kommer til at stå her lige nede under hans navn og sangen. Og så vil vi da lige høre det. Ikke også? Ja, bare lige for det. Ja, jeg tror, jeg har hørt nok. Og det er den sang, fordi at det er den, jeg har hørt rigtig meget den her uge, og det er også min yndlingssang. Her for tiden. Ja. Jeg har faktisk ikke sådan en yndlingssang som sådan, jeg kunne ikke rigtig komme på nogen, så jeg tager bare en af de sange, jeg har hørt meget, og det er helt min egen med LOC. Okay, det er fordi mit det er et dansk citat. Ja, det er den man elsker højst er også den, der kan sove en allermest. Og det har man faktisk lige lidt ret i, tror jeg, hvis nok lige man har. Ja, det giver sig selv. Og mit det er fra mit coverbillede på min Facebook, og der har jeg You can't make the same mistake twice. The second time you make it, it's no longer a mistake, it's a choice. Min vest, som jeg på, det er fra Google Funk eller noget. Og den er sådan en lysfarve, man kan også få den i mørk, så den har du. Og den ser bare sådan her. Den købte jeg til Blå Mandag. Og jeg har ikke rigtig haft den på, men den er virkelig god. Den her, den er fra H&M, og det er sådan, hvad skal vi sige, blonder med sådan nogle blomster over det hele. Og det er en t-shirt, jeg synes den er virkelig fed. Og så indenunder er bare sådan en lang sort top indenunder, som jeg har klippet, fordi de er meget lange, dem her fra H&M. Og det er nogle sorte nogle fra Big Buck. Ja, og mine sokker, det er ret random, men det er nogle fra Bilka, tror jeg, bare nogle sorte nogle. Så ja, og mine smykker. Der er mine øreringe på, som er fra guldsmeden, det er dem, man fik plukket i, eller hvad man siger. Ja, jeg har sådan en trøje, Bordeaux skjorte her på, og den er fra Viamoda. Og indenunder der har jeg en Samsung trøje på, som er fra Samsung. Og så har jeg nogle bukser på fra Dina CK. Og mine hyggesokker, det er bare hyggesokker. De koster 10 kroner i Fakta. Og så har jeg også en parfume på lige nu. Det er bare en Ralph Lauren parfume nummer 1. Den blå. Jeg har ikke nogen i det der hul lige nu, som er der. Men så har jeg også den samme i som Sille i nummer 2 hul. Det var den, man fik skudt i. Thumbs up for mig, Silles outfit. Vi er seje. Okay, måske ikke særlig meget. Bare lige en lille smule.